Tornadoer. Hvad er en tornado? En tornado er en meget kraftig og destruktiv storm, der roterer rundt om sig selv med enorme hastigheder og ødelægger det meste på sin vej. Forskere har fundet ud af mange ting om disse fantastiske naturfænomener, men stadig ikke alt. Vi kan derfor ikke spå, hvornår en tornado opstår. Vi kan dog godt anslå, om der er en risiko for det. Dannelse af en tornado. En tornado dannes ved hjælp af mange forskellige ting. Først skal der være opstået en tordenbyge. Tordenbyer dannes, når varm og fugtig luft stiger til vejrs. Hvis luften samtidig er ustabil, stiger luften enormt hurtigt. Når luften er kommet højt nok op, kan der blive dannet en stor cumulonimbus-sky. Inde i disse skyer er der meget voldsomme luftstrømme, der bevæger sig både ned og opover. Dette river vand og iskrystaller fra hinanden. Vandet vil samle sig længere nede i skyen, mens iskrystallerne vil søge op over skyen. Hvis spændingsforskellen bliver for stor mellem vandet og iskrystallerne, kan der komme et lyn. Når man har sit tordenvejr, så skal det udvikle sig til at blive en supercelle. Det sker ved hjælp af en mesocyklon. En mesocyklon opstår ved hjælp af wind shear, som er en forskel i vindstyrke og eller vindretning mellem to forskellige punkter. Og dette wind shear, det skal være inde i supercellen. Wind shear gør det, at den horisontale luft bliver presset opad og bliver vertikal, hvorefter den begynder at rotere horisontalt, hvilket er vandret. Derved skabes der en tunnel, og det er denne her tunnel, der er selve mesocyklonen. Og inde i den her tunnel, der er der et meget lavt tryk, og det er ved hjælp af dette, at de stærkeste tornadoer skabes. Når en supercelle med en mesocyklon er blevet skabt, kan der opstå en tornado under sky. Skyen suger luft, der befinder sig under den op, og derved bliver store mængder af luft samlet lige over jordoverfladen, sådan at luften bliver løftet opad. Tornadoen bliver skabt lige under skyen, når rotationsenergien bliver koncentreret under skyen. Er luften ustabil nok, så skaber opstigningen en selvstændig lavtryk, der bliver fanget af suget fra tordenskyen. Bliver der skabt et smalt hul eller en kanal, som luften bliver suget op igen. Hvis hastigheden på rotationsaksen er stor nok, så falder trykket inde i kanalen, og det medfører, at fugtigheden, der stammer fra den varme luft, bliver kondenseret til regndråber og gør tornadoen synlig. Tornadoen skifter farve alt afhængig af, hvad den suger op. Tornadoer har forskellig styrke. Derfor har man lavet en skala, som lettere kan forstå, hvor stærk eller farlig tornadoen er. Skalaen går fra F0 til F5, hvor F5 er det stærkeste. Vindhastigheden på en F0 tornado er mellem 17,8 meter i sekundet til 32 meter i sekundet. Skadesvirkningerne beskrives som lette, hvilket vil sige, at træer med svage rødder kan vælte, grene kan ryge af, let genstand kan blæse væk, og til sidst, men ikke mindst, kan skorstenene beskadiges. En F1 tornado strækker sig fra 32 til 50 meter i sekundet. Her beskrives skaderne som moderate, og rækker træer bliver revet op med rod, og desuden kan campingvogne eller lignende blive væltet. F2-tornadoen går fra 50 til 70 meter i sekundet. Skaderne beskrives som store, hvilket vil sige, at huse kan blive beskadiget. Fra 70 til 92 meter i sekundet strækker en F3-tornado sig. Her sker der alvorlige skader, hvor ydermure fra huse kan blive væltet. F4-tornadoen, som er den næststærkeste, går fra 92 til 116 meter i sekundet. Her er der ekstreme skader, hvor der kun står lidt tilbage for husene. De allervoldsomste tornadoer er F5-tornadoer. Her sker de mest ekstreme skader. F5-tornadoerne ligger på mellem 116 meter i sekundet til 142 meter i sekundet. Og her bliver hele huset destrueret. Der findes desuden ikke kun de almindelige tornadoer. Der er også waterspouts, skypumper, firewalls og dust storms. Waterspouts, eller skypumper, som det hedder i Danmark, er ikke en tornado, selvom mange tror det. Det minder meget om tornado, men forskellen er, at den bliver dannet over havet eller søer og suger en masse vand op. Skypumper kan godt bevæge sig ind over land, men så varer de maks 20 minutter. Skypumper vil ofte have en blålig farve, da der er masser af vand i. De kan også suge fisk eller andre havdyr op, som de derefter bærer med sig og smider ud, så der kan forekomme en regn af fisk. Firewalls, tornadoer og ild, bliver dannet, når intens varme fra f.eks. skovbranden bliver blandet sammen med meget turbulente vindforhold. Vindtornadoerne suger brændende materiale op sammen med brandfarlige gasser. De skaber problemer for brandmændene, som skal slukke skovbranden, da det ikke er nemt at slukke sådan. De består af en hoveddel, som rent faktisk brænder, og en usynlig lomme af roterende luft, der bringer frisk ild til. Den vil typisk være mellem 30 og 91 cm,
mens den er 15 til 30 meter høj. De kan blive op til 1090 grader varme, og de allerstørste af dem er flere meter brede og 300 meter høje. Det er varmt nok til at genantænde aske, der er blevet suget op fra jorden. De bruger ofte carbonrige gasser fra brændende vegetation som brændstof. En dust devil er en velformeret langlivet hvirvelvind, som både kan være relativt små, cirka 1 meter brede og et par meter høje, og desuden også relativt store, mere end 10 meter brede og mere end 1 kilometer høje. De er formeret ved, at varm luft ved overfladen stiger hurtigt op gennem små lommer med kold lavtryksluft ovenover den varme luft. Hvis betingelserne er rigtige, vil den varme luft begynde at rotere. Da den varme luft hurtigt rejser opad, strækker dust devilen sig og bevæger massen tættere på rotationsaksen, hvilket gør, at rotationen bliver større. Den spændende effekt sammen med overfladefriktion vil normalt producere en fremdrift. Dust devilen vil overleve længere ved at flytte sig over varme overflader. Forskellen mellem tornadoer og andre storme er, at tornadoer er meget mere lokaliseret og en del mere intense end f.eks. en orkan. En orkan kan have en diameter på over 500 km og helt op til over 1000 km, imens den tornado med størst diameter, der nogensinde er blevet målt, har haft en diameter på kun 4,2 km. Orkaner og mange andre kraftige storme opstår mest over vand, når varmt vand afgiver varme til den kolde luft, og derved skaber nogle forstyrrelser, som så skaber en storm. Imens kan en tornado opstå overalt på jorden, og det eneste kontinent, der aldrig er blevet set en tornado på, er Antarktis. Den anden ting med tornadoer er, at de er langt svært at forudsige, da de kan opstå meget pludseligt, imens at en orkan kan ses forme over havet.